Jeg har nøglerne til en gammel engelsk taxa. Det har jeg, fordi i dag skal jeg ud og køre en tur med en masse dejlige mennesker. Og det skal jeg, fordi vi skal lege en god gang taxa-quiz. Så lad os komme afsted. Hej. Bare hop ind. Hold da kæft, mand. What the? Oh my god. Hvor skal I hen? Vi skal til Forum. Ja, det kan jeg godt lide klart. Du var fedt. Tak. Tak. Hvor vil du gerne hen nu? Dernede ind mod Gamle Kongevej. Dernede ved Waterloo, hvis du kender det. Til Waterloo? Ja. Jamen, det kender jeg godt. Cool. Skal du derind? Ej, jeg bor bare lige nærheden. Ej, ja. Altså. Så siger vi det. Jeg leger jo Kingsman i dag. Min officer, du er da også fint. I ved sikkert ikke, hvad Kingsman er, eller hvad? Oha, jo, det tror jeg faktisk, jeg gør. Ja? Jeg er virkelig stor Kingsman-fan. Du er kæmpe fan? Ja, jeg har virkelig ventet så længe med den her toren. Nå, ja. Det er sgu da fedt. Så vi var lidt oppe at køre den her taxa. Ja, jeg så den her taxa og bare, shit mand, jeg skal sgu da ombord. Hvor skal I hen? Til Mors. Til Mors? Ja, tak. Ja, vi kan. Mors. Er I inde? Ja, tak. Er der mange hemmelige agenter på Mors? Det kommer an på, hvor hemmelige det er. Er der mange, I ved af agenter? Nej. Nå, så er de nok hemmelige jo. Er du med på en quiz? En quiz? Ja. Ja, hvorfor ikke? En Kingsman-quiz. Ja. Jeg leger hemmelig agent. Okay. Men det er jo så ikke så hemmeligt, fordi der er skilte på hele taxaen. Ja. Men altså. Du ved, hvor jeg vil hen. Jeg ved jo allerede nu, at I kommer til at kunne svare på det hele. Det er længe siden. Ja, hvis vi ikke kan svare på det, så må du ikke crash den her bil, okay? Lover du mig det? Jeg lover, jeg crasher ikke. Du må ikke lave de der donuts, til. Som han laver i etteren, okay? Hvornår kommer den nye Kingsman-film? Det skulle vel ikke være den 29. september? Nej. Det ved jeg faktisk ikke. Jeg tror bare, jeg gætter. Ja. Februar. Den 21. september. 21. siger du det? Ja. Det er fuldstændig rigtigt. 21. september, i hvert fald i Danmark. Ikke? Der er engelsk premiere den 18. september i England, der Leicester Square. Skal du overse det? Vil virkelig, virkelig gerne. Manager her, hun skal arbejde. Ja. Ellers så havde jeg fandme taget afsted, mand. Nu bliver det nok lidt sværere. Ja. Men The Kingsman, de får hjælp i den nye film. Men hvem får de hjælp af? De får hjælp af Harry Hart. Der er ligesom sådan i nu i Golden Circle. Nå. De får hjælp af nogen, der hedder Statesman. Statesman. Som så er USA's svar på Kingsman. Cowboys. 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 Ja. Det er sgu okay. De hedder The Statesman. Statement, ja. Ja, det er tæt. Hvor tror I, de går? Cowboy hatte på. Cowboy hatte, ja. Men det er ikke alle, der har cowboy hat på, der er cowboys. Nej. Jeg har været på stripbar, hvor det er i hvert fald. Ja. Kan vi race? Nej. Der er grøn pil. Ja. Yeah. Det er også svært at race med en, der skal dreje til højre. Men jeg kan bare ikke lade være, du ved. Nu er jeg agent. Nu kører jeg stærkt. Ja, nu er du uden rigtig bil her. Hvor kommer Statesman fra? USA. Amerika. Hvem spiller Tequila? Agent Tequila? Channing Tatum. Vi er enige om, det er helt tilfældigt, at jeg møder jer. Ja. Og så er I de største fans, jeg nogensinde har mødt af noget som helst. Der er en karakter i den nye film, der hedder Agent Tequila. Tequila? Ja. Nå. Hvem tror I spiller ham? Det kan være du. Er det ønsket mig? Frank Vam, ja. Godt bud. Du er ikke selv hemmelig igen? Ikke lige umiddelbart, altså. Det skal man jo sige, hvis man er hemmelig igen. Jeg tror ikke rigtig, konditionen holder til det. Jeg skulle være med i sådan en actionfilm, og jeg skulle være med i en scene, hvor der skulle slåsses. Enten med håndvåben eller med de bare næver, så vil jeg vil falde igennem. Jeg kan ikke slås. Okay. Jeg har engang fået tæsk på Hjallerup Marked. Det er ikke så kingsmanagtigt. I kan vinde noget ekstra, hvis I kan binde en dobbelt Windsor. Oh, kan du det? Jeg har aldrig
aldrig nogensinde, jeg tror, fire gange i mit liv bundet i slips. Så. Du kan prøve. Tror jeg vil kunne blive en kingsman. Ja. Du vil kunne blive. Ja. Du ser skide godt ud, det der søv. Tak. Ja. Nailed it. Hvad skal jeg kunne? Altså, hvis nu det her skulle være en audition, og nu kan jeg køre engelsk taxa, jeg kan køre med ret i højre side. Ja, ja. Du skal vælge din egen merchandise, som de har en paraply eller... Ja, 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 det er rigtigt. Du skal, ja. Ja, du skal have de der seje briller. Ja. Og ja. Den der ring. Jeg har en ring her. En rigtig? Åh, oh, nice! Ved I, hvad den kan? Nej. Electrocute? Det ved jeg ikke. Den kan skræmme piger væk i byen. Nej, det tror jeg sgu nok på. Men det er jo ikke rigtig en skill. Nej. Det kunne jeg godt i forvejen. Jeg er bange for, at jeg ikke kommer hele vejen til Mors med jer nu. Er det okay, hvis jeg bare sætter af hernede? Ja, det er fint. Jeg sidder stadig og kæmper med de her slips. Jeg er meget spændt på at se, hvad du kommer frem til, fordi der kunne godt være en ekstra lille præmie, hvis du... Ej, jeg ville ønske, jeg havde... Ej, har lavet et kreativt bud. Jeg vil se, om vi kan undgå at knippe en cyklus. Det var quizzen. Er det rigtigt? Ja, ja. Ej. Nej, ved I hvad? Åh, nej. Kan I binde en Windsor-knude? En Windsor? Oh my god. Som er sådan lidt taler-agtig, ikke? Det gør du. Du er kostyme. Ja, det er sgu fint. Der. I har vundet nogle billetter til filmen. Ej, hvor fedt, mand. Her, værsgo. Tusind tak. Fedt, mand. Og jeg vil ikke sige, at du har klaret det super flot i quizzen, men du har alligevel vundet lidt her. Du har vundet nogle billetter. Du har vundet sådan en her til at have dine penge i, når du skal ind på Waterloo. Oh yeah. Jeg har ikke engang sådan noget bindet slips, hvad lige påpeger. Det skal heller ikke skille os ad. I har vundet. Er det rigtigt? Ja. Og jeg lover, når vi kommer frem, så får I noget merchandise. Fordi I har været så søde. Ja. Så får I den her. Jeg er sgu nok nødt til at få den ud af bilen her, fordi den er lidt stor. Det er en drone. Så får I en Kingsman-drone. Så får I det der. Tak skal du have. Og så må I finde hjem til Mors selv. Tak for nu. Ved I hvad, piger? Det var en fornøjelse at møde jer. Tusind tak for det. Og nu er I fremme her ved... Ja, det var Kingsman-butikken, I skulle ind i, ikke? Jo. Det var faktisk, den ligger her. Er det lige derovre? Nå, jamen så. Hvordan åbner man der? Man kan ikke åbne den. Men, hvordan kommer vi ud? Jamen, det kan jeg ikke. Nu tager det her indslag en drejning. Men det er fint med mig. Perfekt, jamen, så bor du her nu. Så længe vi kan se filmen her. Nej, ved du hvad, jeg kommer ud og åbner for jer. Tak, det er nu. Tak for turen. Og tillykke med gaverne. Og hatten er der allerede, ja. Det er perfekt. Det var alt for mig. Vi ses i biografen, når der er premiere på Kingsman 2 The Golden Circle. Det er den 21. september. Ses. A bit of a save the world situation here. Welcome to Statesman. As your American cousins, we'll be working side by side. Let's get started. Spectacular, eh?